alle sammen. Jeg har ikke startet vloggen ud nu, det gør jeg nu. Det der morgenmad der smagte meget godt, men jeg har halvtravl, så og jeg har stadig lidt med maven, så jeg kunne ikke spise så meget af det. Men jeg fik det lidt ned. Nu skal vi på optagelse, og jeg tror godt, jeg må filme. Så jeg kan fandme vise, hvad fanden vi laver for en gang skyld. Det bliver sgu da meget godt. Nu skal jeg bare se, om jeg får tid til at vise jer det. Men i dag er det vist ikke. I dag skal vi vist kun filme et afsnit. Hvor at i morgen og i overmorgen, om tre dage, jeg ved ikke, hvad siger, der skal vi filme tre afsnit alle de dage. Jo, så det bliver rimelig hektisk. I forhold til i dag, hvor vi bare lige kan teste af og sådan noget, og kun lige skal filme et afsnit. Men lad os komme over til studierne, hvor det skal optages. Fedt, hvordan jeg skulle med. Men jeg har alligevel lidt før tid, fandt jeg ud af. Jeg har lige regnet forkert med, hvornår. Det var langt til tog at gå herovre. Og der kører hele tiden tog og busser fra, så der er 70 afgange, mand. Det skal jeg lige vente mig til. Den der nåede jeg ikke. Men jeg kommer ikke for sent, det gør jeg ikke. Jeg kommer kun før tid. Rette vej nu. Jeg er alligevel en halv time før fremme, så ja, jeg har masser af tid og rigtig ondt i maven. Det skulle da have bare sidst her for nogle par uger siden. Det er faktisk kommet ud det, som jeg lavede der, jeg heller ikke kunne sige, men det var til Lindsay Kesslers juleshow på Viafree, så I kan gå ind på Viafree og finde det. Jeg har ikke selv set det. Jeg har det lidt svært med at se ting, hvor jeg er seriøs, eller af mig selv. Jeg har det sådan lidt af carry med mig selv nemlig, så, men altså, I må finde det andet. Jeg tror, det er afsnit 9 fra 9. december, men det var faktisk så hernede omkring. Jeg ved faktisk ikke, om det hører sammen, for det studie, vi skal i nu, det er det, der hedder Metronom. Og det andet var egentlig ikke nogen studie, det var egentlig bare sådan en kontoragtig noget. Nå, men ja, det ligger det andet, så kan I gå ind og se det, hvis I vil se det med reklamer på. Det er som en kostymer. Farligt fint. Jeg har fået nogle pills, jeg skal tage mod diarrhea. Spændende, ikke? Det her, det skulle smage rigtig dårligt, fik jeg vide, så nu har jeg taget noget kogende vand og puttet sukker og salt ned i. Det skulle åbenbart gøre det bedre. Jeg ser rimelig nøjere noget. Det er nøjere at tage noget, der skal gøre ens. Der skal fuck ens mave op sådan. Okay. Den ene, der satte sig fast i min gane, så blev jeg ved at kunne smage den. Hvorfor for satan? Nu har vi fået noget lækkert middagsmad, og nu så lige her om lidt, så begynder vi på prøver. I dag der er stille og roligt dag, der skal vi kun optage et afsnit. Og de andre dage, der skal vi optage tre, det tror jeg, jeg har sagt. Men i dag der er stille og roligt, jeg kan mærke, at maven den begynder at arbejde nu efter de piller der. Så lad os håbe, at jeg kan gide af bukserne, mens vi optager. Super. Så tror jeg sminken nu. Spændende. Nu skal Brady gøres pæn jo. Ej, det er jeg i forvejen. Det er jeg i forvejen. Jeg har lige glemt at holde jer opdateret. Jeg har fået smink på. Vi er i gang. Jeg har Q-card. Farligt fint. Men vi er i gang med at optage. Jeg ved ikke, om jeg har fortalt overhovedet, hvad det er endnu, men det gør jeg, når jeg er færdig, tænker jeg. Fordi vi knokler max ud. Bruger masser af energi. Det er dejligt. Det er dejligt at være i gang. Dejligt at lave.
dejligt at lave underholdning. Det kan jeg godt lide. Det skal jeg lave noget mere af. Så er vi færdige med at optage i dag. Super lækkert. Nu skal jeg lige skifte mit tøj. Og så skal jeg indad mod hotellet, fordi jeg har en aftale med Futte. Så kan I ikke se noget. Imens jeg lige sidder og venter her på, at jeg skal følges med nogle af dem, der er her nede til S-togstationen, kan jeg lige hurtigt forklare, hvad det er, vi har lavet i dag, og vi skal lave de andre dage, for det tror jeg ikke, jeg har forklaret ordentligt. Det er et quizprogram til Cartoon Network. Jeg er blevet hørt ind af Cartoon Network til at lave det her quizprogram her, hvor jeg skal være vært på, og så er der en masse børn, der kommer ind, og så kan de vinde præmier og alt muligt. Det er mega fedt. Altså, det er sådan... Jeg har ikke prøvet at være vært før, men i dag, det har været mega fedt. Altså sådan... Fordi... Jeg skal lige ind i det, kan jeg mærke, og sådan noget. I dag har det også kun lige været et afsnit, vi har lavet. Og så i andre dage skal vi lave nogle flere og sådan noget. Så kan man lige komme ind i det, prøve det, starte stille og roligt ud og sådan noget. Og så er det bare, klæder bare på de næste par dage. Det bliver mega fedt. Altså det, jeg kan love for, at jeg havde nøje på, mand, over det. Men det har kun været positivt. Super. Skal vi mødes med Futte op på McDonald's? Selvfølgelig. Det er Futte jo. Ah, okay. Bare lige til Futtes forsvar. Det var min idé, vi skulle mødes derop. Goddag. Goddag. Goddag, fyre. Nu er vi på vej ned på McDonald's. Hej, hej. Jeg vil gerne bede om 20 cheeseburger. 20 cheeseburger, ja? Ja. Futte vand, så jeg er lidt dårlig lige nu, jo. Har du det godt? Nej, jeg har det faktisk også sygt dårligt. Jeg tror ikke på. Så kan jeg jo godt finde hjem. Nej. Kan du godt selv finde ned? Nej. Skal jeg hjælpe dig ned, eller hvad? Ja, det må du gerne. For helvede. Find en elevator. Så trykker du på den sorte knap. Lidt af Casey. Ja. Hej, hej. Jeg tager dig på banen. Aha, ja. Kan du godt selv finde ned, så er det nede på 0. Hej, hej. Så er vi fri for den idiot. Nu skal vi op. Klokken den er for mange. Den er 9-10 stykker. Nå, ja, man bare kan høre en baby, der skriger. Nå, men der lugter bare cheeseburger herinde nu. Lugter bare osteburger over det hele. Så ved man bare, at Futte, han har været på besøg. Nå, men jeg vil lige prøve, om jeg kan få det op lidt her, så vil jeg egentlig redigere. Og så tror jeg, vil lægge mig til at sove, fordi jeg skal redigere den video her nu. Og så skal jeg tidligere op i morgen. Vi ses igen i morgen til endnu en dag, hvor vi skal filme, og det bliver dejligt. Jeg håber, I er glade for at se indholdet her, fordi det er, jeg synes, det er fedt at lave. Og så håber jeg, at det mindste, jeg får filmet, så I også kan få det set. Så tak fordi I så med. Skriv, hvad I synes om vloggen i dag, og så ses vi i morgen. Hej hej!